så er der lidt musik der i baggrunden. Det er fordi min lillebror hører musik virkelig. Det beklager jeg virkelig meget, undskyld. Men jeg skal lave en video. Hvorfor holder vi ramadan? Nu hvor ramadanen snart er slut, så tænker jeg, hvorfor ikke lige gøre det? Jeg der ikke ved det. Og jeg tænkte, hvorfor skal jeg lige lave en video om det? Men jeg tænkte bare, jeg ved ikke, hvad det skal være. Så jeg tænkte, hvorfor ikke ramadan? Jeg der ved, hvad ramadan er, det er det, jeg skal fortælle jer om nu. Og jeg der muslimer, I ved det godt. Og så skal jeg fortælle jer, hvad ramadan er, hvorfor man holder det, og hvad man gør. Det første er, hvad man gør. Snakker vi om. Så, det du gør, du spiser ikke noget. Ja, det er det, ramadan er. Det er det, ramadan går ud på. Du vågner op, og så når du vågner op, sådan, når du lige, altså sådan, du lige er vågnet op, og sådan, så du må ikke spise bare en lille krumme, eller en lille dråbe vand, eller bare lige en lille mad, eller bare lige en lille krumme chips, eller noget som helst. Altså noget, der er mad, eller noget, du kan drikke. Det må du ikke bare en lille krumme, bare sådan en lille bitte krumme, en gang igen. Du må ikke spise noget, din mund skal være helt tom. Din mave skal være helt tom. Du må ikke spise en lille krumme, eller bare en stykke mad, eller noget vand, eller noget cola. Ikke noget. Indtil klokken er 10. Og så det du gør, det er, at du spiser dadler og vand, eller noget andet. Du behøver ikke at spise det. Men det er der mange, der gør sådan, som jeg har set det. Og som jeg ved. Eller du kan også bare drikke vand. Og så hvis du ikke kan lide dadler, kan du også bare spise sådan en chokolade eller sådan noget. Men der er mange, der spiser dadler. Ja. Så gør det. Det er det, man gør. Og ja. Så det er det ramadan går. Det er det, man gør, når det er ramadan. Og så skal jeg fortælle jer, hvorfor man holder det. Grunden til, at du holder det, det er fordi, I ved sikkert, at de fattige har ikke noget at spise, eller noget som helst, bare en lille krumme. De spiser kun krummer, og nogle spiser slet ikke noget. Og så skal vi prøve ligesom dem, og vi skal prøve at takke Gud. Tak for mad, Gud, for du giver os, men nu vil vi prøve uden mad og se, hvordan de fattige har det. Så vi skal prøve ligesom de fattige og se, hvordan de har det, men hvis du er syg, skal du selvfølgelig ikke gøre det, fordi at så er du nødt til at spise mad, og du er nødt til at drikke, sådan, så det går væk, og alt det der. Og så skal du også drikke piller, når du er syg, så der kan du ikke holde ramadan. Eller hvis du har ondt helbedshelse, eller du ikke kan holde det ud, eller et eller andet sygdom, eller bare et eller andet ting med syg at gøre. Så ja. Det sidste var det, jeg skulle fortælle jer. Det kan jeg ikke huske, men jeg kan fortælle jer, hvordan det er. Jeg holdt ramadan i går. Jeg har aldrig holdt ramadan siden før, men jeg holdt faktisk ramadan i går og til klokken 6. Ja, til klokken 6 fra morgenen af. Fordi, altså rigtig vil jeg gerne, men min mor hun gav mig altså bare saftevand, og jeg ved ikke helt hvorfor, men vi havde jo ikke lige helt det. Hvis man ikke har derude, så behøves man ikke, hvis det er i bilen, og man ikke kan mere, så kan du bare lige slutte det med det nede. Altså, hvis du ikke kan mere, så skal du slutte det med noget. Så skal du bare lige for eksempel tage en tyggegummi eller noget, som der er mad eller drikke. Og jeg sluttede det med sådan en bolle og en, og med noget saftevand. Min mor gav mig, men det var ikke meningen, jeg sagde det til min mor, men min mor gjorde det bare. Men jeg tænkte også, okay, jeg stopper også, fordi jeg kan mere sådan. Men det var meget, jeg kunne. Altså, prøv lige at tænke. Jeg vågnede op virkelig tidligt, klokken 9 eller sådan noget. 10, og så op til klokken 6. Næsten halv 7. Vi kom, fordi vi var i Tyskland i går, og så skulle vi hjem, og det var hårdt. Så der, ja, og det er sådan, altså nu skal jeg fortælle jer, hvordan det er. Altså din mave, den er bare tom, men hvis du får ondt i maven, og du slet ikke kan holde det ud, og det er hårdt, så behøver du selvfølgelig heller ikke at gøre det. Men det er også normalt, man starter klokken, når man er 7, er der nogen, der siger, og det behøver man ikke. Når du er 10 år, kan du også gøre det. Ja, 9, men ja, eller 11, 12, 13, år og sådan noget. Men du må også gøre det selvfølgelig, når du er voksen. Ja. Så, ja. Og jeg er ikke færdig med videoen endnu. Jeg skulle faktisk også fortælle jer om Bayram. Det hedder Eid eller sådan noget. Det hedder. Altså vi har noget, som der hedder Bayram. Altså det er sådan en festagtigt. Altså sådan, fordi ramadanen er slut, og så det er sådan en fest, der siger tillykke med Bayram. Tillykke sådan, at du er agtigt. Jeg tror, det betyder sådan tillykke, at du har holdt ramadan, og det er godt. Og, sådan. Og så tager du fint tøj på, og kvinderne tager sminke og laver deres hår, og mændene tager fine skjorter på, og bukser, og drengene er sådan fine og butterfly og sådan noget. Der. Så det er det, vi gør, og det holder vi fest, fordi, ja. Og så får vi også penge. For eksempel
far giver penge til min kusine, og min fætter giver mig penge. Og så får man en slik og sådan noget. Så det er bare chill. Det starter på tirsdag, og jeg glæder mig sygt meget. Det bliver sygt. Og min far har allerede købt en kjole til mig og sådan noget, så jeg glæder mig. Måske kommer jeg til at filme til det, til Bayram. Jeg ved ikke, måske, jeg ved det ikke. Det kan det godt være. Men tak fordi du så med til den her video. Hvis du kan lide den, så husk at like og abonnere og kommentere, så bliver jeg rigtig glad. Hvis du abonnerer på mig, så abonnerer selvfølgelig også på din kanal, fordi at så er det sådan på en måde synd for dig, at du sådan ikke abonnerer på dig. Så hvis du abonnerer på mig, abonnerer jeg tilbage. Nå, men husk, hvis du har et eller andet, hvis du synes, jeg skal lave en eller anden video, så skriv noget i kommentaren. Selvfølgelig vil jeg læse alle jeres kommentarer. Alle sammen, og husk at like, kommentere og abonnere. Hej i min næste video. Og jeg skal også, hej i min næste video. Men jeg skal også lige sige, at undskyld, jeg altså ikke sådan har lavet så mange videoer på tiden. Jeg ved ikke lige hvorfor. Men yes, hvis du kan lide den her video, så husk dog at like den, eller abonnere, eller kommentere noget i beskrivelsen, eller noget i kommentarfeltet-boksen-agtigt. Ja. Så vi ses i min næste video. Hej. Måske bliver det bare ramt der, hvor jeg filmer. Hej. Okay, sammen, hvis du kan lide videoen, så husk at like, abonnere. Og så vi ses i min næste video. Hej.